Velkommen. Så er klokken ved at være et. Og jeg småfryser. Der er sådan lidt koldt, men det er lejligheden. Den er bare sådan kold. Fordi det er en 70 år gammel lejlighed. Den skal også renoveres for 450 millioner. Alle beboere skal flytte og genhus. Men jeg kan altså ikke den der varmluftblæser der. Den er pakket væk igen. Det koster måske 37 kroner om dagen og lige køre den 2-3 timer. Det duer. Det skal jeg altså ikke vende mig til at gøre. Det skal jeg gøre, når jeg er sådan rigtig syg. Fryser, syg og sådan noget. Men nu går jeg jo bare småfryser. Jeg ved ikke sådan, hvad jeg skal lave, men jeg kan selvfølgelig bare se Netflix. Min computer er blevet helt underlig, så nu kan jeg jo dog nok køre det der American. Jeg kunne godt køre det der American Truck Simulator, så lidt lagge. Men nu er det altså blevet for slemt, så jeg gider at køre. Så jeg tror, der er et eller andet galt med den computer. Grafikkort eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave. Tænk på, jeg har lyst til at kigge på min tegneserie. Det har jeg jo gjort. Det er mine dubletter her, dobbeltdubletter, dem har jeg kigget på. Og så har jeg min Anders Sandblad her, men der ligger en masse andre blade ovenpå, som jeg har taget op. For at få nogle flere tomme kasser her. Men nu har jeg faktisk, jeg har så set 5 tomme kasser her, den der. Pomfrit, halløj, den der pomfrit sovs, vi sikkert ligger der. Kunne godt det være nemmere for det væk, som ikke er Anders Sand. Fordi hver gang jeg skal have en bunke frem, så skal jeg grave det ned her. Så, men så skal jeg til at have en stak stående, det er det jeg gad jo. Så skal jeg til at have en stak kasser stående her for eksempel. Så skal der stå et stak her. Men jeg tænkte på, at jeg kunne kigge på min jumbo-bør. Hvor mange Anders Sand jumbo-bør jeg har. Det her, det er sådan nogle ekstra papir. Som jeg bruger, som nu jeg skal købe noget mere. Jeg ved ikke, hvor de skal ligge hen. De kan så bare ligge heroppe lige nu. Så det er jo ikke så sjovt, når jeg ikke sådan skal komme til min tegneserie, så jeg bare lige kan tage sådan en frem her. Så, men vi kan da prøve at lave et papir, hvad jeg har af jumbo-bøger. Men det er jo spørgsmålet, om jeg skal samle på dem eller hvad. Så må jeg lige hente min kontorstol. Nej, jeg skal også finde ud af, hvad skal jeg samle på. Skal jeg bare kun samle på Anders Sand, eller skal jeg også til at samle på jumbo-bøger og sådan noget? Jeg ved godt, der står en stak her, og det stikker lidt af udsigten. Det er fordi, der står sådan en her. Jeg kan ikke rigtig rykke den, fordi den kontakten sidder i klemme her på røret her. Jeg kan selvfølgelig rykke den. Sådan lidt, så kan jeg rykke kameraet så lidt. Men jeg kan da bare lave dem. Jeg er bare for at lave eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Jeg kan selvfølgelig bare lægge mig til Netflix. Jeg har også andre computerspil, men jeg er så lidt træt i dag. Det er jo hverdag. Så jeg kan også begynde at gå i gang med at få læst de her op her igen her. Jeg gider ikke, jeg har lige været syg og sådan noget. Jeg synes også, der er koldt og sådan noget. Jeg har ikke lyst til at sidde her 2 timer og læse. Men det er de her jumbo-bøger, jeg har. Dem er der jo nærmest dem 500 af. De vil altså fylde vildt mange, jo. Man kan prøve at lægge dem i orden, dem jeg har. Jumbo-bog nummer 3 her. Men der er også både, jeg tror faktisk, det er måske en første udgave, den koster, man kan se på prisen også, den koster 5 kroner og 25 øre.
Det er muligvis en original nummer 3. Copyright 1968. Det er en original en, tror jeg, nummer 3. Den er fra 1968, den her. Nej, de findes jo en masse genoptryk og sådan noget. Det er noget, jeg får, når jeg køber sådan nogle blandede samlinger på blå vis. Så får man tit får man sådan lidt alt muligt blandet. Anders Sandblad og lidt jumpebøger og sådan lidt. Men så dukker der også alt muligt andet op. Så det er mere spændende at købe sådan noget blandet noget. Og det er jumpebog 100 og par 50. Den er på 94. Men så skulle de, jeg har også en kasse mere. Jeg har fire kasser med, med sådan noget jumpebøger. Så prøv at tage den der nummer 3, skal selvfølgelig ikke ligge der op sammen med dem med nummer 200. Der ligger noget her. Altså det er en original nummer 3. Og med det der manglende reol. Det er nummer 5, men der står også der står anden oplag her. Men det der kamera, det er så dårligt, at jeg kan ikke læse teksten. Så det er nummer 5. Og det er så nummer 6. Det er så et andet tredje oplag. Det er fjerde oplag. Siden er også gået i stykker. Så det er et fjerde oplag, det her. Nummer 6. Det er nummer 7, og det tror jeg nok en anden. Det koster 5,75, så den er helt... Den er gammel, den her. Det er en original en, tror jeg. Yes, 5 og 7. Stay 5, 7. Og når sådan klar er den, det er også en original en. Koster 5, man kan se på prisen, der er nummer 8. Så har vi nummer 9. Også en original en. Men årstallet, det står på sådan nogle romertal. Jeg kan ikke lige læse romertal. I dag, det er så nummer 9. 8 og 9. Og nummer 10. Må også være en original, for den koster 5,75 kr. Nej, der står også nogle romertal og årstal, det kan jeg ikke sådan lige læse. Det er nok 1970, så jeg kan ikke læse det. Jeg ved ikke, hvad de betyder, alle de der. Jo, ikke så tit, altså, jeg gider ikke sidde og regne det sammen nu. Og det er så nummer 12 her. Og 13. Det koster 5,85 kr, så det må være en original en. Det er så også den, der er dyrest, hvis man skal købe. Jeg tror ikke, de er noget, men de er faktisk meget pæne der. Det er sådan nogle samler godt vil have. Jeg ved ikke, det er bare tilfældigt, jeg har fået dem. Jeg har købt dem et eller andet tidspunkt. Men det er så, der er så jumpebog nummer 6, 3, 5 og 6. Og jeg ved ikke, om jeg skal begynde at skrive, det hedder de jumpebøger, Anders Sand, jumpebøger hedder de. Jumpebøger. Altså, jeg mangler jo mange. Jeg ved ikke, hvad jeg skal mangle. Det er så nok den, jeg mangler. Jeg skal skrive, hvad jeg mangler. Der er jo 500. Jeg mangler jo alle sammen næsten. Der mangler et og to.
Sådan noget kunne jeg købe ham i 1 og 2. Og 3. Det er så anden oplag. Jeg mangler også nummer 4. Men om jeg skal have det i første oplag, det behøver jeg ikke. Jeg kan også bare skrive nummer 5. Jeg kan skrive første oplag, som jeg ikke har. Det er nummer 5. Den her nummer 5, det er et eller andet 4. oplag eller sådan noget. Det er 4. oplag. 1995, som er gået i stykker, så jeg skal købe nogen. Den er også. Jeg ved ikke, hvad sådan nogle jumperbøger koster. Kan jeg kigge hos ham manden, jeg køber. Men det er også noget, man kan købe. Det er så nummer 6. Og har vi nummer. Må jeg lægge den? Jeg kan ikke sidde med dem i hånden, ja. Det er nummer 7 har jeg, der som må være første oplag. Koster 5,75. Man kan sætte på prisen af 8. 9, 10. Nummer 11 mangler jeg. Og 13, 14 er der, lad os grave nogle flere op. Der er nogle flere her. Der er nummer 17 her for eksempel her, men lad os bare lægge dem ned igen. Lad os ikke, om de kan ikke sådan ligge, de kan ikke ligge sådan systematisk. Så er der en nede i bunden, der skal væk her. Hvis de skal ligge det øverste først. Nej, de skal ikke helt op til kanten. Så der er et til. Nej, det er jo helt forkert. De ligger i nummer 3. Der skulle så ligge øverst her. Og ligger nummer 14 her. Nej, de skal bare være sådan op til kanten her. Her, og så nummer 14, den anden her. 14 og 15 og 16 har jeg så ikke. Altså, de koster ikke en formue stykket, men det er jo det, der er jo 500 af dem, så hvis man skal give 30 kroner stykket eller sådan noget, så er det 1500 kroner. Jeg ved ikke engang, hvad han tager fra dem. Det er så en anden udgave. Så kan jeg skrive nummer 17 her. Den har jeg ikke, for jeg behøver så ikke at have dem i første, men det er da meget sjovt, man har det. Så har jeg nummer 18 her. Der står ikke pris på. Det kan godt være en første udgave. Den koster 6,85 kr. Jeg tror, det er en første udgave. Og første, så 18. Nummer 19 mangler jeg. Nummer 20 har jeg her, som koster 9,5. Det er nok et andet oplag. Det er ikke sikkert, det er nummer 20. Nå, den stiger fra 6,85 til 10 kroner på to numre. Det kan da godt være, den gør det. Det er så nummer 20. Og vi har 21H, der har vi nummer 15 her. Der havde vi 15. Og 16 ligger hernede. Så det passer ikke, dem havde jeg her. Nej, nummer 14 som original her. Koster, det står der så ikke pris på den her, jo det står 5,85 kr. Står herop 5,85, og det er så nummer 14. 15 koster 5,85, så det er også en original en. 15 og 16, det er også en original, den er faktisk en meget pæn, men der er løst, og noget løst ind i her, kan jeg se. Den er flækket.
Så kan vi godt skrive 16 på. Som defekt 16. Og 17 og 18. Og så 19 har vi så ikke. 19 mangler. Det har jeg.